jeg er nervøs. Spændt. Lidt sommerfugl i maven. Ellers har jeg det fint. Jeg tror på dig. Ja, det gør jeg. Jeg tror også lidt på mig. Altså, jeg har forberedt mig meget. Nok rigtig meget i min glæde. Mor og Katarina. Kom indenfor. Rasmus. Signe. Nu skal du så trække et fag. Det er spændende. Alkoholning. Ja, så det vi skal tale om, det er jeres håndtering af alkohol gennem gymnasietiden. Okay, ja. Nå, jamen så går vi bare i gang fra toppen af. Ja. Jeg tog nok i virkeligheden mest stilling ved at kigge på Sofie selv. Og se, hvordan hun som udgangspunkt selv håndterede det. Og så tænkte jeg, at så ville jeg sådan indrette mig lidt hen ad vejen. Lad hende få frihed under ansvar. Altså lad hende mærke efter selv, har du overhovedet lyst til at drikke noget? Det skal være en balancegang, fordi man skal både, synes jeg, være en lille smule hård og striks, og man skal ikke være bange for at være lidt hård og striks. Jeg synes, der er mange forældre, der er sådan, det kan man jo ikke styre. Det kan man jo godt lidt. Men man skal passe på, at man ikke bliver så hård og fordømmende, at hvis det så går galt, at de unge mennesker ikke tør ringe. Der var på et tidspunkt, hvor der var en nul-tolerance. Da han så blev ældre, så blev det til 2-3 genstande. Altså, jeg tror, mor foretrækker, at man drikker nogle øl eller lidt vin, mens Katarina synes, at shot, det er festligt. Det synes jeg. Den der tradition, der er kommet med, at man skal drikke 15 shots, når man bliver 15, eller 18 shots, når man bliver 18, altså, det er helt væk. Det er noget, jeg italesætter. Jeg tror, at det fungerede godt at have de her snakke omkring det. Ikke én gang, men jævnligt og opfølgende, også efterfester. Selvom de ikke når at lave en brøler til, så kan man godt lige tage op sangen igen, fordi at man glemmer også hurtigt, når man er. Og så har der været nogle gange, ja, hvor vi så bagefter har måttet tage snakken omkring, jeg mindes, vi sagde 2. Hvorfor blev den 3/4? Ja. Det vigtigste er vel også, at det unge menneske ikke føler skam over, for eksempel at have drukket for meget og kastet op. Men man sådan kan grine lidt af det og så sige, det skal du nok være med næste gang, eller? All right. Vi aftaler altid et tidspunkt, hun skal være hjemme på. Fordi så kan jeg bedre sove. Så sætter jeg mit ur, hvis vi har aftalt kl. 3. Faktisk til 5 minutter over, for hun kommer altid 5 minutter for sent. Og hvis hun så ikke er kommet hjem der, så er der en sms. Og det overholder hun faktisk altid. Ja, for eksempel, hvis Oscar fik at vide, at han skulle være hjemme kl. 11, så kunne han godt risikere at være hjemme kl. 12. Aldrig har det offentlige transportsystem blevet bebrejdet så meget. Nej, der var mange busser, der var forsinket. Jamen, så gik jeg igennem København på nytår. Alene? Ja. Fie. Ja, far ved det godt. Ved far det godt? Så aftalte I, at I ikke måtte sige det til mig? Ja. Ej, jeg er skuffet. Jeg lyder som en streng mor. Jeg ved ikke, hvor jeg kommer over min karakter. Jamen, så siger vi tak. Så må din far gerne gå ud og vente. Ja, selv tak, tror jeg nok. Tak. Der er sådan 3 hovedkriterier. Tag stilling, tal sammen og lave aftaler. Jeg synes jo, at hun har gjort et godt arbejde. Tag samtaler, den har han i hvert fald bestået, fordi det har han gjort masser af gange. Aftaler har han, er det måske lidt mere sådan halvagtigt. Det er måske ikke sådan helt 100% gennemført. Der er en vigtig ting, det er at aftale antallet af genstande, for eksempel. Mm. Den har I ikke haft? Nej, der har vi ikke. I har talt sammen, og I har haft en dialog. Så var der lige den der med, du har sagt til far, men som du ikke sagde til mor, og det var vist sådan lidt. Det var en gang til. Ja. Ja, hun er meget dygtig, din mor. Ja, det er hun faktisk. Det er hun faktisk. Jeg er meget glad for hende. Jeg har lyst til at tage ham op. Åh, ja, men det er jo... Er det ikke der, hvor man siger pil op? Jo, lad os sige det. Ja. Det synes jeg faktisk lyder helt fint. Ja. Jamen, er det så ikke det, vi aftaler? Skal vi gå ud og tage det? Ja. Du har fået et rigtig flot 12-tal. Wow, jeg troede, jeg ville have håbet på 10. Så jeg forberedt mig for meget. Og vi kommer frem til et stort og flot 10-tal. Men vi følte, at det eneste, du lige manglede, for at vi kunne skubbe dig op på 12-tal, det var, at vi lige havde en specifik aftale om, hvor mange genstande. Ah, det er da meget godt, er det ikke? Jo, tillykke. Så mor, vi har fået en karakter til dig. Ja. Og du får et 7-tal. Oh,
Okay. Det er da godt. Det er jo meget godt. Det har snakket om. Det er da en god historie. Okay. Tak. Og det gør vi på grund af, at vi synes, vi havde en rigtig god konsensus mellem os, og vi var gode til at kommunikere, men at vi også har nogle mangler i forhold til, at vi aldrig rigtig har taget stilling til konkrete aftaler i forhold til, om at skulle hjem osv. Mm. Men Sjusel er jo stadig rigtig godt, synes jeg. Det er jeg også tilfreds med. Hej. Det blev til et stort 7-tal. Yes! Vi synes, du var god, men vi manglede at tage stilling til situationen, inden at man startede gymnasiet. Men vi synes på trods af det, at du gjorde det rigtig godt. Tillykke. Så tror jeg, at vi er gået ud og drikker noget æblejuice. Tillykke, far. Tak. Så får jeg et kram igen. Tak skal du. Jeg tror, unge, der har lavet en aftale med deres forældre, drikker mindre. Og jeg tror også, de begynder senere, og når de begynder, så tror jeg også, de drikker mindre. Og så opfølgning er også vigtigt, så man lige får taget snakken igen. Jeg synes, jeg har lært meget i dag. Jeg har måske især lært, hvor ureflekteret vi egentlig har gået til det her emne. Har du lært noget? Ja, jeg tror måske, vi skal have nogle flere regler. Om... Okay, fedt. Tusind tak. Thank you.